Ah, c'est good. Tac. Oh non, nu er du i hvert fald online. Så er det et spil et eller andet, Sjøren. Ja, hvad skal vi spille for en game op? Det er meget. Bare starte en anden. Der er vel en arena igen, bare lige for at se, om du kommer til at lagge igen, eller hvad. Ja. Ja, men det virkede da i går. Ja, det gjorde det nemlig. Så strange. Strange indeed. Dum bu dum dum bu dum bu bu dum bu dum bu dum bu dum bu bu. Hvad er planen så for resten af i dag? Game. Du får støvsuget og nu streamer du, men hvad skal du så bagefter? Bare game. Bare game. Så nært, Morten. Ja, sådan er mit liv. Dejligt liv. Åh, jeg glæder mig sgu også til... Det er... Når man er færdig med skole. Hold nok kæft. Ja, og så... Nej, det ved jeg sgu ikke. Altså? Giv mig lige et øjeblik. Mit hoved er lidt mærkeligt endnu. Så ja, Morten, kan du huske de der pandekager, som Christina hun lavede? Ja. Det vil vi ikke købe ind til. Og lave dem igen, eller hvad? Ja. Jo, vi har besluttet os for, at det skal være sådan en weekend-ting. Det lyder da meget hyggeligt. Taste it to good. Søren? Ja? 3 out of 4 voices in my head want to sleep. The others... wants to know if penguins have knees. If hvem har knæ? Pingviner. What the fuck? Penguins have knees. If penguins have knees. En fed LOL-video der, som Jakob han har tagget på i går. Den er anime, eller hvad? Ja. Det er så fedt med det med, hvor Mundo han bare bliver skadet op og så lige stikker sig selv med en nål. Sådan ha. Og jeg ville seriøst, det kunne være så fedt, hvis de faktisk lavede sådan en anime. Ah, men seriøs. Men jeg kan faktisk ikke engang huske nøjagtigt, hvad der sker i den. Det, hvem er der med? Der er Mundo. Olaf, Trøndemir. Elise. Trøndemir. Er Trøndemir ikke med? Eller husker jeg forkert her? Du husker forkert. Jeg ved, Annie i hvert fald er med. Annie, Leona, Wayne, Sevier, Dragbitchen. Shyvana, ja.
Det var Shivana-navnet. Ja, ja. Vi tager dem sådan, som man ser dem. Mundo, Olaf, Elise, Drag. Sevilla, Wayne, Annie, Gragas og Leona. Gragas også med? Ja. Jeg tror, jeg skal se den igen. Han er... Man ser ham kun lige til sidst. En trynder mere. Hvad er det, du trynder mere af? Det er ham der med det der kæmpe svær, som slæber med. My right arm is a lot stronger than my left arm. Ham er altid critter. Åh, det er den der trynder mere. Det er mere i den selve Riot har lavet. Det er den, som Jakob har linket os på. Ja, det er rigtigt. Det er der, Riven er også med i. Den der anime der, som Jakob har linket os i. Ja. Du skal snart til at pikke en gud. Ja, men det er fordi ham deroppe, han bliver ved med at skifte rundt. Bare pikke et land. Oh, the bees! The bees! Oh no, Artemis. Why not the bees? Would you like the bees? All the bees. You know, like the bees? I love the bees. One Punch Man! Er der kommet en episode med ud af? One Punch Man! I have been charged with judging their fates. Nu kan jeg godt. Min FPS er høj nu. Mega random. A fine addition to my arsenal. Jeg ved ikke så lige, hvad problemet var før. Det ved jeg heller ikke. Måske havde den bare været tændt for længe. Hej. Godt være. Hvornår stod du så op i dag, nu når du ikke skal lave noget? Udover at støvsuge? Altså, jeg har også været ude til at arbejde. Rul nu. Så meget har jeg heller ikke lagget. Nå. Hvor så søgte den? Jeg var i en fagforeningssted. Hvad hedder det? Himmerland. Dem kender jeg ikke. They are new to me. Jamen, det er jo kun lige noget, de har her i Aalborg. Men Himmerland Boligforening. Og jeg troede, du sagde, det var en fagforening, du snakkede om. Men det hedder Himmerland Fagforening. Jeg laver to i basen. Rip! Give it. Oj! Det var forkert der, jeg trykkede på til at starte med. Hvad kom du til der? Kom du til at dash til forkert sted hen, eller hvad? Nej, jeg kom bare til at trykke på 3, før jeg trykker på 2. Og så satte jeg mit 3 bag mig, i stedet for foran mig. Da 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 da.
Jeg kan til at skyde den for hurtigt. Pis. Sådan kan man også farme minions, Morten. Jeg prøver lige på at farme kills. Ej, lad mig nu være. Det er utroligt. Det er jo den mindst umobile, vi har. Så han er nem at, nem at ramme. Jeg hedder mig. Ikke. What power? I must make note of this. Now you go. Spring is here. Jeg ved ikke hvorfor, men jeg vil hele tiden have mit escape på mit træ. Det er på grund af Ram, han har nøjagtigt samme ability, basically. Men han har det bare på sin 3. Så hvis du er vant til at spille Ram, så... Ja, det er netop det, ja. Okay. Jeg er sikker i hvert fald. Hvor er I henne? Nej. Jo, nej. Fuck man, han er svært at spille egentlig. Ja, men hans ult er bare ekstremt stærk. Jamen, det var ikke så langt, som jeg troede, det var. Nej, så skal det... Jeg tror, det er lidt kortere end Ramas... Eller Ras, uden... buff. Ja. Med buff, det er lidt længere, tror jeg. Hey, this time we got a kill. Oh shit. Hey, you have a repage. Killing spree. What power? I must make note of this. Okay. Let's pick up the pace. Kill somebody stealing my kill. Nej, hvad laver hun? Specielt. Ja. Please, die! Jeg fik ikke noget af dem.
I don't wanna die! Woo! Det var ikke tæt på. Your day of judgment is nigh. Breath. Hvor kommer jeg hen til at træne med to? Det vil jeg elske dig. Embrace the two. Hold nu kæft, Morten. Det skadede faktisk meget på ham, det der. Sådan var jeg stærk. Nå ja. Running away, running, run. Wall, wall, wall. Then he wall away, wall, wall, wall. What power? I must make note of this. What then, you're greedy. I see. John, damn it! Then he wall away, wall, wall, wall. He'll be ready next day, mama, mama. Jeg ved ikke, om du så det der. I did. It was very close. Somebody is writing on me, to me på Facebook. Det ser du på Facebook? Hvad er det for nogle plebs? Day of judgment is now.
Let's pick up the pace. You've slain an enemy improv? Smoke! Roasted and toasted. An ally has been slain. Double kill. Og jeg er næsten færdig med sex. Der er røde. That was quick. Åh, oh, du er færdig, morgen. Oh, I will survive. En eller anden hit mig. Det var... Hun hedder Tera. Nu har jeg endelig fået en forklaring på, hvorfor vores skæld blev... Hvad nu der? Jamen det var fordi, at ham den ene i gælden... eller ham gældlideren... Han åbenbart var så mentalt forstyrret... at folk bare ikke kunne håndtere det mere. Det var så godt. Hvad skete der helt præcis? Jamen, det var bare et eller andet med... Jeg har ikke fået en helt forklaring, men... 15 folk skred, fordi der var et eller andet knas med ham Morten der. Han har jo gjort et eller andet som... Men han... Der var et eller andet mentalt med ham, der gjorde, at han var så hurtigt sur på andre folk konstant. Den var placeret fucking godt, Søren, den trap der. Ja, jeg er blevet overrasket. Mit pass er jo helt stacket. Skulle du kan asse? Jeg har meget penetration, hvis jeg husker rigtigt. Ja, jeg har meget penetration på mig selv. Det var så god. No! No! I said no! I don't wanna. Ja, folk var trætte af, hvordan... Det var på grund af ham, så vi havde en lang diskussion. Efter en livet. Hvilket førte til 14 mere livet. Og så kiggede han alle og slettede det. Det var ikke så godt. Læb! Du er ikke for sjov, Morten. Jeg gør ikke engang særlig meget. Udover deal a lot of damage. Kan vi den der? Jeg har bare købt lidt mere penetration. Det er også en god ting mod deres hold lige nu. Jeg har ikke Book of Thought endnu. Out.
havde endda beats. Ah, det er træls. Fuck, hun har meget attack speed, man. Hvem har, altså, tænker du på Kali, eller hvad? Ja. Men Kali stakker jo aldrig andet end attack speed. Jo! Så I skader ikke nok. Kender han Assi? Den der... Fucking Kali. Jeg tror bare hun kan komme og tage alt. Ikke nok. Ja, vi vandt. Ja, vi vandt, Morten. Vi er bagud. I guld i hvert fald. Næsten ved på, hvis jeg går ind og kigger på damage nu, så du har du stadig højere end mig. Det tror jeg ikke. Nej, ikke den her gang. Ej, jeg tror lige, det er her. Jeg missede rigtig meget til at starte med. Jeg var rimelig langt bagved. Det glæder du ikke så meget, som vi andre gjorde. Åh nej, det er jo god til at lade være med. Det er jo det, jeg ikke er. Jeg er rigtig god til bare at dø. Totally free. Hi, I'm Bradley Michael Fart. Men dude'en, han havde åbent... Guildmasteren, han havde åbent at kigget alle sådan efter de 15 der, de skred. Så han kiggede alle sammen og flættede gilden. Nå. Gør I han ikke med? Nej. Så er det jo det, så har han ikke nogen gild med. Det er jo, hvad han får ud af det jo. De andre skal sgu nok kunne finde en gilde igen. Ja. Hvad hedder det? Hvad er det for en mission, du har? Vinde et game, ja. Bare vinde et game? Ja. Skal vi prøve at tage en, skal vi prøve at tage en og solgte, eller... Ja, det kan vi godt. Gerne have en, hvor... Ja, okay. Giv mig lige så godt, lige noget drik. Det kan du ikke nå. Domien kan, altså... Nu er det til at trykke accept. Jeg har trykket accept. Super. Jeg muter lige. Ja.
One. And we are live. What is up, guys? I'm over here chilling at Red Kelly's apartment with the one and only Mr. Kitty. No, he didn't like that. Why not, Mr. Kitty? Waiting on you guys to comment. Hi. Say hi, boo. Hi, boo. You're dumb. He matches my dress. So dumb. All right. Well, don't, you're gonna get cat hair all over. I got a black shirt on. Oh, he's so mad. He's so mad. Oh, there the hearts are coming in now. There, guys, it's so good to see you. I haven't seen you in a few days. You're hogging the camera. I'll be over here making my turkey. Oh, yeah. Okay, explain what you're making really quick. I'm making a turkey, obviously. She's not making a real turkey. I can't make a real turkey because I'm too scared of dead things. But I'm making a cookie turkey. Oh, there's a cattail on the lens. Done! There. What are you making? I'm making a turkey, I told you. It's great because I don't have to cook. Vores land- og velfærdssamfund har vi bygget i fællesskab. Vi prøver ikke at finde smuthuller og løbe for regningen. Vi vil tage... What the fuck, man?
Ah, så er de gris. Han laver det. In the hold as we sail through the breeze, far across the eye can see the sun is shining merrily as the birds fly in the sky as they sing out with glee. Bid adieu to everyone as we sail under the sun, sailing on from dusk till dawn and singing out as one. Cross the gold and silver waves, changing into water space, sailing out on our journey to the ends of the sea. Making a delivery of being sake through the sea, let be shown that we are known as pirates sailing free. Time to raise the flag up high, of Jolly Roger in the sky. Raise the sails and tell the tales that never pass you by. Somewhere in the endless sky, a storm has started coming by. Waves are dancing, sails are prancing through the wind and rain. If we let blow winds of fear, then the end of us is near. Even so, tomorrow the sun will rise again. Yo-ho-ho, yo-ho-ho. Making a delivery of being sake through the sea, through today and through tomorrow all your dreams will lay. Say goodbye should we depart, and keep your memories in your heart. Don't you frown and don't be down, but live to seize the day. Making a delivery of being sake through the sea, sailing on from dusk till dawn and singing out as one. Hello. After all is said and done, så kan du endelig komme tilbage igen, hva? Hvorfor kom vi ikke ind i kampen? Hvis vi var kommet ind i kampen, så havde vi også længe tabt. Der var en, der skred. Det er selvfølgelig rigtigt. Du har været AFK i 10 minutter. Snart. Fem. Minutter. Nothing. Hvad har du lavet? Du skulle kun have et glas vand. Ja, det er faktisk... Hele 10 minutter. Man skulle lige snakke med Anne. Ja, vi havde i hvert fald tabt, hvis det var, vi kom bare kommet ind i game. Så. Ja, ja. Det var godt, vi ikke gjorde det. Morten, du havde carried. Kom. Skal man tage ham, eller skal jeg bare reroll ham? Vi prøver. Jeg vil i hvert fald gerne beholde hende her. Så. Hvad du har? Kamasats. Jeg føler ikke, han er særlig god i i Assault, men du kan da godt prøve ham, hvis der er. Ja, vi prøver bare, så ser vi, hvad der sker. Er det første gang, du skal spille ham, eller hvad? Yep. Good fucking luck. Jeg kan virkelig ikke finde ud af ham. Jeg har spillet sådan 4 kampe, og alle gange er det bare blevet sådan noget. Nej, jeg har ikke længe Tina. Jeg havde ikke flyttet væk. Hej, hej. Og så hej, Masters. Jeg tror ikke engang, at jeg har mistet hende her. Nu er jeg imod... Så. Det er sådan noget bullshit.
Hvad kan det måtte være at spille her med? Se, jeg tror jeg skal starte med mit et. Skal jeg gøre det? Matt, du er klar. Nej, du skal starte med det. Det kommer an på hvad du vil. Hvis du gerne vil clear wave og bare høj basic attack damage, så er det 1. Eller hvis du bare vil have høj burst, så er det 2. Men i 2 er det sådan en single target burst. Så. Okay. Og mit 3 er et leap. Baba. Og hvis du rammer, jo flere du rammer med de tre, jo mere healer det. Ja, jeg kan godt se det. Jeg heal per hit. Jeg healer meget let. Ja. Altså, det healer 30. Ja, men hvis du så kommer i en minion wave med 7 minions og sådan noget, så er du lige på sat dit liv igen. Jeg er bange for at dø. Det er så ikke mere. Det bør du være, fordi vores Xing Shan han angreb lige. Jamen, han ramte ikke nogen. Gjorde han det? Jo, han gjorde. Han ramte Bakkes. Og ja, han ramte Kumba. Jolt! Hvad? Det døde jeg af. Poison darts. Okay. Oh, han fik mange der. Oh, altså hvis du griber dem, der får du mere damage. Ja, det ved jeg godt. Er det i mit pass, ja? Ej, vi er lov til at bounce over til mig. Hvad? Jeg brugte min fucking meditation. Hvorfor virker det ikke? Det er jo silence. Så skal jeg ikke være mere. Den eksploderede jo. Åh, jeg ved ikke. Jeg vidste godt, at jeg ville dø af hans poison dart, så jeg prøvede lige på at heal. An ally has been slain. Rend their flesh. Hvor er jeg død. I really hate you. Stop getting in my way. Jeg var et fjold, så kunne købe den item, jeg gjorde. Hvad er nu det her? Nå, det er mit. Er de der pøler der, eller hvad? Ja. Ja, dem kan du stå i for at få mere liv og mana. For helvede. Nice, Morten. Jeg fik ham til at misse et ult. Det var godt, vi kan tage den. Ja, vi godt. Hvordan er det fornemt? Det er pisigt. Åh,
måske lige være spændende. Tanker om alle, der er sikker på siden af. Okay, man får meget ud af de pøter her egentlig. Ja, det tror det... Jeg tror, det er 30%. Okay, så kan jeg så til at gå for langt frem. Vi næste kunne jeg lige komme tilbage til den der. Vil du se det der lige? Thank you. Au. Morten, you scared? Hvor er jeg død? Wow, hvorfor lige lang tid efter mig der? De elsker dig, Morten. Utroligt, de ikke kunne dræbe ham der. Sådan der. Jeg kan også se på kortet, hvor hen alle mine pøter er. Ja. Du er den eneste, der kan se det dog. Ja, det tænker jeg nok. Jamen, jeg skal have min værdi. Hun plejer at sige, det ved hun godt, men at hun tror på ham. Og hun har set hans værste side. Tænk, at han så skriver, når han ved det nu, at hun har allermest brug for ham. Han skammer sig, hans demoner leger med vandet. Han må bare gennem lege buske venner ud i vandet. Og mærker pludselig noget, han ikke har følt før. Indse, at der er intet i verden, han ikke kunne gøre, hvis det for hende. Nu ser et lys i mørket. Hvad har du så endt ud med, Max? Med to. Slet ikke, at han ikke har noget at kigge til. Måske han er bare noget, som han kunne give det til. Og måske for alle de ting, der har fucked up i hans barn. Bare så han vidste præcis, hvad han skulle lave op. Måske det lille hjerte her behøver ham. Så har du det op i hullet i hans arm. Før du endelig så. Jeg synes, jeg blev fokus der af en eller anden grund. Jeg kan da komme tæt på dem, og så fokuserer de mig bare. Den bouncer mange gange for mig, der. Jeg kan godt mærke ham, at han er måske ikke den bedste gud i dem her. Den her. Jeg død. Mm.
Jeg har stadigvæk Neath. Idiot. Oh. Oh, nice one. Ej, det var træls. Står du oven i en pøl lige nu, eller hvad? Ja. Og se, dit liv bare begynder at stige helt vildt. Skyrocket. Skyrocket. Ja. Nej. Det var det, hva'? Ej, jeg overlevede lige præcis. Fordi jeg kunne ikke finde en... Der var ikke lige præcis, da der havde nok simpelthen ramt med et ult. Der var der ikke en pøl i nærheden af mig, så jeg troede, jeg døde af den. Jeg troede, vi angreb videre der, men det jeg kom op i mit ult, der gik alle vores tilbage. Ja. Nu.
keep them coming. Why you staring? Do you still your middle you phoenix know? Is under attack. Your middle phoenix has been destroyed. I must be you think Brett, death you can wrong. Stop me? Jeg tror, vi tabte nu. Ja. Og ja, han er i hvert fald ikke til sådan nogle baner her. Arena og sådan noget. Og han er sådan en udsagelig Conquest. Ja, det kan jeg godt mærke, fordi han har ikke noget som helst andet end til Conquest. Game, ja. Det kan desværre ikke blive endnu, for jeg skal i gang med at vaske op. Okay. Så jeg skal lige have vasket lidt op. Så prøver jeg bare... Jeg ved ikke, at... Senere måske... Okay. Jeg var inde og prøve noget Heroes of the Storm. Det er nice. Prøve noget Heroes of the Storm. Skal du huske at streame det? Skal jeg nok. Yay. Yes. Men vi snakkes. Tak for game. Ja, tak for game. Hej hej. Moin. Er du ikke smuttet endnu? Jo, jeg er på vej. Men jeg kunne da lige se, at du var i gang med din stream nu. Nå. Nå, Gys. Det gør vi.
my blade? Without a hand to wield it, even the sharpest blade is worthless. I am, Mother Earth. I? Hello? Toto? Yeah? Det fungerer perfekt, det her. Paddlenet shit. Hvordan er det lige på group, Jacob? Hva? Hvordan er det lige på en group? Jeg har ikke ligget op i portræt, og så lige party. En, hvad er det, du? Yeah. Varian er sjov, eller hvad? Jeg har ikke prøvet ham endnu. Det der multiclass hero der, det er lige noget for mig, tror jeg. Når jeg kan lige spille Thrall, så tror jeg også, jeg kan lige spille ham her. Jeg vil gerne prøve Blade Master på et tidspunkt. Men vi skal du klare min Warrior Quest. Så prøv at køre Lucian Master. Det er spændende. Kan du invitere ham der STC Slayer? Du kan, hvad hedder det, request, at han kan join party, hvis du... Hvis du højreklikker på ham. Ja. Suggest to party, den er i grå. Det kan jeg ikke. Nå. Så er det fordi, han er i et party. Nå. Hvis han selv er i et party, så kan du ikke. Nå, men det er fordi, at det er okay. Så skal han lige party, og så kan han jo invitere en. Ja, så er det fordi, han tror, da jeg skrev det der, så tror han, at han mener, at jeg vil join hans team. Nå. Ja, hvis du siger, at I var i level 3, da I klarede det her, så tror jeg, at I skal klare det her hurtigt. Ja, det går nok. De er jo pivringe. Det kommer ikke lidt mindre hurtigt, men... Du er cancelet. Gør det? Nå. Du har trykket to gange. Hvorfor skal jeg det? Hvad laver den? Hvad, Jacob, betyder det der bare, du er i... Rank 1, ligesom før, eller hvad? Hvorfor er det, du bliver ved med at øjne? Hvad ligger nu? Searching versus AI? Ja. Hvad skal vi spille med bots, eller hvad? Ja. Vi skal have gentiskan. Sådan, jeg har kun for gentiskan. Prøv at gemme sig og spille dig ud og ind igen. Ja. Det var da nok. En gang imellem er det bare bugged. Ja. Det er så fedt, når han lige deler sværet der. Ja, det ser fucking fedt ud. Det er fucking fedt, at han ikke kan være sådan Fury, Arms eller Protection. Det er mega cool. Ja. Jeg tror, jeg er mest til, hvad hedder det, Fury. Min spillestil er mest Fury-agtig. Jeg tror, det vil passe godt for mig at spille Arms. Altså, det skal jeg også prøve. Jeg vidste ret godt, det der ulti der, Colossus Smash. Der er ikke så lang cooldown på det. 20 sekunder cooldown. Jeg tror også, at Fury det er sjovt, fordi at så hurtigt som du klår, så den damage der du bare spæder ud. Årh, de bliver boldet. Ja. Hvis folk er klar på at ødelægge ham, der bliver ramt med Colossus Smash, så... What the fuck? Det fuck op, det her. Tryk altså ikke på noget, eller hvad? Jo, jeg trykker ready, og så står hun ready, og så rejser hun sig bare op igen. Det er en dum kælling hende der. Jamen, så prøver du at invite os, og så ser du kan. Okay, jo. Hvad er det nu, jeg gør det? Og i, nede i højre hjørne, så kan du bare tryk på den der brev der. Brev du der. Brev du. Hvad er det? Så kan jeg request. Har du prøvet at spille Saria? I am Mother Earth. Ja.
Er hun sjov også, eller hvad? Hun er mega sjov. Jeg har fået i level... Level snart 9, tror jeg. Ej, du er fandme meget nørd, du er. Ja. Hvad skete der noget? Hvor mange games vi kunne have vundet på den tid der? Ja, det er rigtigt. Ej, så er vi også af i... Du sagde beginner, okay. Hvor vi intet... intet modstand. Det var det, jeg sagde, Jacob. Så nogle retarderede nogen. Skal vi ikke bare pushe ned igennem midten og vende den hurtigt? Jo. De andre af spil, men vi gjorde det bare top. Kørte top lane, fordi at... Hvis man tager midt, så er de øverste og nederste, de godt kan komme til. Nej, bare tæt bund i den her. Ej, det er godt nok et flot mount, du har der, Jacob. Ej, ja. Var det flot. Skal jeg til at sige sådan en intro? Ej, du kan bare trykke escape. Exit hedder det. Tak. Ej, hernede. Men nu har vi jo AI med. To AI, de fatter ingenting. Det er jo det. Det er jo lige meget. Det kan godt være fem. Kan man ikke gøre sådan her? Jo. Følg efter. Ja, du kan bare klikke på dem, sådan så de følger efter dig. Ja, følg efter mig, så det er fint nok. Det vidste jeg ikke. Jeg sætter aldrig på at spille med bots. Kan man også klare quests sådan her? Altså, warrior quests, sassen er det. Hør dem ikke, hvis bare er quests. Jeg tror godt, man kan klare de andre quests. Nå, det der med at spille to som warrior og sådan noget. Ja. With honor, I lead. Æh! For satan, det kan sgu vente, det her. Altså, sant, han må ikke engang gider at gå i siege mode nogen gange. Hvad er det i siege mode? Det var det ikke lige før. Jeg tror også, man kan pushe hurtigst med... Der ringer jeg lidt 10. Oh! Ej, er du noob, jeg er? Ja, du dør søren også. Ej, det er ikke godt, det her. For sand. Hvis du kan få dem til at følge efter dig nu. Jacob, du har ikke fundet et nyt hold at blive pro med, eller hvad? Nej. Jeg vil fokusere lidt meget på arbejdet. Du har jo arbejdet og level alle dine mænd. Ja. Bare have alle mine i løbet 10. Hvis du spiller 30 games på den her måde, så får du vist 3. Åh, oh, Mount, det vil jeg gerne. Jeg ved ikke, du har været her. Jeg ved, ham der ulemanden, han er en af de heroes, der får. That one's not getting up! A bold plan. You fight with such passion. You get double kill! Hvad er det mod mig? A good kill there. Team destroyed. A glorious victory. Double kill. Triple kill. Tango eliminated. Bare slå mig ned. Even in.
little too easy. Mayhem! Du døde engang, Jakob. Hehe. Nu. Det var også snart. Crack kill. Noget mega kill. That one's not getting up. Det er lidt svært at komme derhen, når de spawner så hurtigt. Det er klart, at hvad vi dræber dem så, når de er så lavt level. Jeg vil gerne recall, så jeg kan få lov til at få noget mana. Og en af den der, der hammer der. Der hammer tank. Så han skulle bare pause. Det er bare Hero of the storm. Så. Åh, satan, hvor slår du bare hårdt i. High five. Alright. Hvor slår du det, når man gør twin bed? Yeah! Woohoo! Woohoo, jeg er Superman! Nul død! Så er det! Beateren her. Pain bringeren. No deaths while outnumbered. The fuck? Mangler jeg bare 5 eller 6 games. Hvorfor talte den ikke min? I der står stadig 0 ud af 5. Hvor mange kan du se det? Udopstegnet. Hvad for et udopstegn? Det er lidt ved siden af, hvor du kan se de venner. Jeg tror man skal spille almindelige games, så står der stadig 0 ved dig, så Hvad er det? Ikke noget udopstegn med mig. Der står 10 ud af 15 med mig. Fuck, står der 0 ud af 0-5 med mig. Good! Det burde væk. Hva? Det burde væk. Jeg fik jo 0 XP ud af det der. Ja. Har du det klaret ikke min warrior quest alligevel. Jakob, har du den der mount, der hedder Orochi Hover Cycle? Nej. Det er den du får, hvis du vinder 30. Jeg ved ikke med jer, men min Nexus Challenge og noget som helst quiz gik overhovedet ikke op der. Og det gjorde man heller ikke. Du prøver lige at lukke ud af en. Jamen jeg skal lige hurtigt smutte. Jeg skal lige hurtigt hente kæresten. Yes. Det tager en kvarter. Ja. Jeg kan nok nå et eller to games mere, Jacob. Så skal du hvad? Så kom vi lige hjem, og så skulle vi lige ud og købe et eller andet, jeg kan ikke huske, hvad det var. Ja. Et eller andet. Ja, vi er back. Ja. Yes.